Hej, jeg kom så hurtigt, jeg kunne. Jeg kommer lige fra tennis. Men hvad er der sket? Vi har fundet en kvinde. Hun ligger lige herinde. Kom med. Jamen, lad os gå ind og kigge. Ja, det er så her, hun er. Jeg tror sgu, hun er død. Umiddelbart, ja. Hvad er det? Det er jo coke. Skal vi tage en bane? Ja, lad os det. Lukker døren, der er ingen, der skal se. Det gør du ikke. Vi kan få det på det her. Ej, hvad skal du gå? Frem med kortet. Ja, lad os det. Tip. Vi er en ordentlig en, den her. Så, vil du have lov at starte? Meget gerne. Fy for satan. Hvad så? Det er jo mel. Ej! Puh. Jeg husker sidste uge oppe ved Holger. Han fortalte, at han havde købt noget coke, men det viser, at det var mel. Ja, det kan jeg godt huske. Han var også mega sur sidste uge. Det må være Holger. Find Holger! Var det Holger? Umiddelbart nej. Hvis det var, så er han i hvert fald væk nu. No! Det er Holger! Sådan, vi fik dig, mand.